Tak. Jeg er selv meget... Jeg er selv meget glad for den her bog, der hedder Blade af Guds Billedbog. Så derfor så vil jeg fortælle lidt om den, og så læse lidt op fra den også. Vores omgivelser, vores næste, det daglige liv, naturen, udgør til sammen Guds særlige, specielle henvendelse til os alle sammen. Vi er i konstant korrespondance med guddommen. Hver detalje i denne henvendelse er ord eller udtryk for oplysende tanker, som han vil overføre til vores bevidsthed, og på den måde indvier os i sin egen viden, planer og hensigter, og gør os fortrolige med den kærlighed, hvor guddommen selv kulminerer, og som netop betinger, at ingen som helst i verdensaltet i absolut forstand kan lide uret eller gøre uret, og derfor er alt såre godt. Martinus har på den smukkeste måde malet nogle blade i Guds billedbog, og det er dem, jeg gerne vil læse op. En sommermorgen og en sommerdags middagstime og den lyse sommernat. Men inden så vil jeg gerne bede jer om at trække vejret dybt igennem. Ind igennem næsen, helt ned i maven og ud igennem munden. Og så vil jeg gerne bede jer om at lukke øjnene og så sammen med mig opleve guddommens tale til os alle sammen. Ligesom jeg stilfærdigt går natten i møde, og med min kærligheds lysende strålevæld omdanner mørke skygger til en sollys dag, og i denne min ånds funklende klarhed tager alt og alle til mit hjerte, eller overskygger dem med vågne liv med min evige fred, indhylder det i en sommerdags strålende trylleri, og derved bringer det til at juble sin livsløst og glæde imod skyerne, således skal du også stilfærdigt gå mørket, hvilket vil sige den fjendes imod dig udløste kontrære natur i møde. Du må lade din ånds varmeste sympati som en sol stige frem over denne din næstes mentale himmel, og i guld og purpur, opal og safir, bringer sommerdagens strålende fred og velsignelse ind over hans bevidsthedsmæssige kontinenter og have, og får ham til at juble sin glæde over sit møde med dig imod himlen. Kun således kan dette møde blive opfyldelsen af den næste kærlighed, der er al lovens fylde, og hvorved din bevidsthedsflamme udelukkende går op i min evige ild og gør dig til et med min lue, min tanke og bevidsthed. Og således identisk med min ånd, skal du være med til at funkle og lyse mit højeste væsen ind i solbyer, verdener, væsener og ting, og opleve den evige store sommerdags trylleri, der er min verden, mit åsyn, mit evige favntag. Ligesom jeg i en solløs sommerdags middagstime går hen over jorden, og på denne min bane forgylder kontinenter og have, kaster mit overjordiske lys langt ind i slugter, kløfter og afgrunden, og med min ånds funklende stråleglorie, dens lys og varme, overskygger alt og alle på det, og de levende væsener i min bane ikke skal mærke vinterens kulde eller nattens mørke, men hvile trygt i mit himmelske favntag. Således skal også din ånd være et funklende lysvæld, der overskygger din næstes kontinenter og have, og trækker dybt ind i hans mørke slugter og afgrunden. Og ligesom jeg i mit funklende skind bragte mit hjertes varme til at sitre, bølge og vibrere hen over jorden, hen over alle væsener i sommerdagens middagstime, således må dit skin også være en åbenbaring af inderlig hjertevarme, der kan få mentale isregioner til at smelte, skabe vårbrud og bringe en solløs sommer til at sitre, vibrere og bølge hen over de næstes bevidste terræner. Kun der, hvor du er disse terræners funklende midtersol, udgør du min ild, min ånd, min kærlighed,
og kun der vil du selv kunne se mit åsyn i dit eget billede. Ligesom jeg i form af sommerdagens sol ved aften må forlade dine egne og sfære for at skabe en lysende dag over andre kontinenter og have, over andre væsener og ting, således må også du vandre bort fra din nutidige livszone, slægt og venner, for at kaste dit lys over andre sfære, væsener og ting, og ligesom jeg med mit himmelske lys forgyldte min bortgang for dig med en så overjordisk glans, at vores afsked med hinanden ikke blev en sorgens time, men en paradisisk stund, der forvandlede nattens skygger til et lysende drømmeland, dekoreret med kærlighedens skønneste kærtegn, og derved gjorde mit fravær i form af sommernattens scenerier mod den gyldne himmel til en åbenlys dokumentation af min nærhed hos dig, midt i selve dets kulmination. Således må også du gøre din bortgang og dit fravær lysende. Du må lade din væremåde være et så fremtrædende kærlighedens solskin, at det ikke kan undgå at forgylde enhver afsked med din næste, såvel som din bortgang til hinsidige zoner, på det, at fraværets mørke nat kan blive forherliget i dit lys. Din kærligheds solskin må være så stærkt lysende, at det hensidige kan gøre fraværet til den gyldne himmel, på hvilken din efterlevendes minder om dig må blive til det inspirerende silhuettekogleri af levende kærtegn. Det salighedens drømmerige, som jeg har åbenbaret for dig i den lyse sommernats scenerier. Derved vil også du midt i adskillelsens højdepunkt kunne dokumentere din nærhed og således udgøre mit udtrykte billede. Åbenbarende mit åsyn der, hvor dine jordiske rester, dit liv, dine døde organer og brustne øjne ellers kun ville have betydet savnets, sorgens og håbløshedens mørke nat for dine venner. Og således forenet med mig vil din passage fremover nu være en vej hen over lykkens højeste tinder. Dybt under os ligger tiden og rummet, men vi, du og jeg, er evigheden, uendeligheden og almagten. Det var fra Gud. Tak. Tak til Majbet. Og så er vi ved at runde dagen af. I får eftermiddagens program i hvert fald. Jeg håber, I har haft det hyggeligt. I har hygget og mødt nogle måske nye mennesker, nye venner, nye bekendtskaber. Og det andet år, vi holder det her, den her fest for Martinus kosmiske indvielse, og når vi næste år holder det for tredje gang, så må man jo sige, så er det blevet en tradition. Ja? Når man gør noget tre gange, så er det en tradition. Det satser vi i hvert fald på, og det er vores hensigt, og det vil vi gøre samme sted og nogenlunde samme tid, ikke? Vi skal lige finde dagen næste år. Og tak til alle de medvirkende, alle der har arbejdet foran kulisserne, bag kulisserne, og der er meget arbejde, der ligger i det her til alle medvirkende. Og vi vil gøre det til noget tilbagevendende, hvor vi også vi hver gang taler om fortiden, nutiden og fremtiden. Det er hensigten med det her. Det må ikke kun blive en mindedag. Der skal være action på. The movement belongs to those who move. Og derfor taler vi om fremtiden. Og næste gang også. Og jo flere, der har lyst til at deltage i studiegrupper, der er også stykker, der er meldt sig i dag, så hjælper vi folk i gang, eller vi sender folk hen til eksisterende studiegrupper, eller vi har brug for folk, der har lyst til at stå med udstillingerne, stå på mål for det tredje testamente ude i de der små byer i ind- og udland, og det kan bare henvende sig, fordi vi har masser af gode råd til, hvordan man gør, og hvordan man ikke gør. Men det er ret enkelt i virkeligheden. For dem, der har lyst, skal bare kontakte os. Og hvis I vil med på nyhedsbrevene, jeg ved ikke, om vi har fået lagt dem herop, så kan I blive noteret ned med navn og telefonnummer og e-mail, så I kan komme ud til de her 350. Vi får cirka 100 nye hver år, så målet er at få 1000. Vi sender et nyhedsbrev ud til i løbet af få år. Så I må gerne skrive jer op, dem der ikke får det allerede i forvejen, nyhedsbrevene fra Livets Skole. Der sker noget.
Og så er der om, jeg ved ikke, hvornår der er veganer med i dag. Halv syv er der veganer med i dag for dem, der har købt madbilletter. Og hvis der er nogen, der lige sidder og ærger sig over, at I ikke har gjort det, så skal I bare kontakte Majbrit hernede. Og så kan I købe madbillet på 120 kroner til veganer buffeten. Og så vil jeg sige tak for, hvad sagde jeg noget galt? Nej, I ringer bare, så jeg var noget, jeg ikke forstod. Jeg vil ønske jer en god aften alle sammen, uanset om I bliver her eller I tager hjem. Og tak for jeres deltagelse alle sammen.